Hallo, Svang, så velkommen. Skal du også se, om jeg har så max frame rate nu. Af en eller anden grund, så fucker min render distance. Så jeg kan ikke sætte den højere end 10, eller så bugger den. Men velkommen til Magnus og jeg selv. Som I kan se, har vi et crafting table til os. Jeg har lige en item frame. Vi har tre sticks, og der skal lige siges en stykke wooden plank. Du kan ikke hugge det nogen steder her i rank C, som vi er i. Koster 75, og for eksempel for en stykke sukker, får du en halv. Og det er det, du tjener bedst penge på, tror jeg. Enten det eller mine, og der får du heller ikke særlig meget. En for en cobblestone. Men tre sticks i hvert fald. Så det vil altså sige, der har vi allerede 150 for fire sticks. Tager vi en masse vandmeloner. Dejligt. Ja, vi har nogle velonseeds, en masse svær, som I kan se. Det er dejligt at se. Lidt jern, og det er også 10 for en jern. Dem kan du så ikke købe, dem kan du kun sælge. Furnace har vi 9 af. Det var der, hvor vi gemte vores ting, som I kan se, har vi ikke rigtig så meget i. Vi har lidt kul. Og så herover har vi vores lille weed frem, og det er jo ulovligt at dyrke weed og så videre inde på den her server. Altså, prison, der er det ulovligt at weed. Bliver taget i det, så dør du, og kommer i fængsel, kommer i rasher, og der kan komme rasher ind i din celle, hvis det er, at vagterne mener det. Men så skal de også have nogle beviser på, at du dyrker noget herinde. Så ja, jeg tror, jeg vil flytte vandet, men så alligevel ikke. Men hvis jeg gør sådan her, bam, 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 ikke? Hvis jeg flytter de her to her. Ja, nu skal jeg passe på, nu skal jeg passe på, nu skal jeg passe på. Bam. Bam. Nej, det skal den så ikke stå. Så skal den vel stå heroppe. Over den der. Sådan. Sådan. Så skal jeg bruge en spand, yes. Så skal jeg så have flyttet herover. Dang. Så tager jeg det der dirt her. Så sætter jeg dirten der. Der. Yes. Så. Der blev mindre plads gjort. Magnus ved faktisk ikke helt, at vi har så mange svær, som vi har. Han ved heller ikke, at vi har så meget mad, som vi har. Han ved heller ikke, at vi har så meget vand, eller vi har vand i det hele taget. Fordi at han har ude at spise lige nu, så ja, han har ikke alt vidst det. Så vi kan se, at vi har også rigtig mange buckets. Jeg vil ønske, at man kunne sælge dem, men kan man desværre ikke. Eller jo, du kan sælge det til andre. Men ja. Købe nogle spande, nogle buckets, styk, og måske mig, hvis du vil købe dem. Boom. Ja, jeg så op til, det skal lige. Ja, det, prison, det er sådan, nogle gange sker der noget, nogle gange sker der ikke noget. Og jeg vil gerne have jer til at opleve, hvor der sker noget. Så vi skal på jagt, vi skal skaffe os en masse ting. Og gerne nogle penge. Her ser vi Super Tobias, han er en af vores værste fjender. Se, bum, så var den første nede. Det er stille og roligt, det her prison.
Det kan også ske for dig selv, det her. Som I kan se, han har en masse stensvær. Det er faktisk lidt spild. Det kan nærmest bedre betale sig at lave et jernsvær, fordi du kan ikke købe stensvær, og så er det bare spild af en stik, vil jeg sige. Så hvis jeg skulle lave noget, ville jeg nok råde til at lave et jernsvær, fordi det kan bedre betale sig, okay? Super Tobias her har hentet forstærkninger. Kan vi se? Og der døde han. Det var lidt dumt det der. Og der ligger bare pickaxes og cobblestone. Cobblestone. Okay, det var kun et stykke cobblestone. Kan jeg ikke rigtig bruge til noget. Men hende der, hun skal dø. Okay. Det var det, det var det, det var det. Tilbage, tilbage, tilbage. Yes, yes. Som I kan se her, der sker altså noget en gang imellem. Puh. Vi fik lidt melon ud af det. Der er rigtig meget shit her, jeg ikke kan bruge, som jeg skal op til shoppen og har solgt. Jeg har bare smidt det ud i det hele taget. Er noget Weedle vokset? Nej, det er det ikke. Yes. Der er rigtig meget shit her, som jeg ikke kan bruge til en skid. Som bare skal ned. Og det værste er, at der er ingen, der kan bruge det der næsten, så. Okay. Yes. Jeg ved ikke, om de gør klar til en kamp imod mig, men man kan jo altid på en måde håbe. Det skal lige sidst i et team af tre. Og Magnus og jeg, vi har overlevet hernede i meget lang tid. Her kommer en af de andre rigtig gode. Okay, han har Jan Armor, det er væk, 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 væk. Ham skal vi ikke lege med. Han er en af de rigtig gode herinde. Åh. Yes. Jeg spiller lidt farligt lige nu. Du kan altså miste nogle ting her. Når du dør, så mister du dine ting. De andre får det jo osv. Så man skal passe meget på. Ja, som man kan se her i rang C, er cellerne ikke så store. Vi glæder os til at komme i rang B. Det koster 50.000 money. Jeg har brugt meget af min money på noget træ. Så vi kunne lave nogle sticks, og dermed en item frame, for det vil Magnus rigtig gerne have. Sådan en item frame der. Det skal lige sige, når der kan vi nemlig rive den her ned. Når det er, og den der i det hele taget. Så, ja. Det glæder vi os meget til. Super Tobias er lige, nej! Det var bare alt junk der. Wow. Jeg er bare junk, og at der er junk på mig, altså virkelig. Det er bare det, jeg tænker. Hvis jeg står her og smider det her ned. Det er seriøst nogen, der har smidt mit junk op til mig igen, mand. En ladder. Det er en, man aldrig man kan få brug for. Som I kan se, er der ikke nogen, der har maskeret mig, så det vil altså sige, at der ikke er nogen, der vil købe mit shit. Kan du det er despawn. Lort af ting. Prøv at se, hvor meget weed vi har. Vi skal lige sige, før i dag, der solgte vi en weed for 100. Vi fik solgt 3. Så det vil sige, at vi tjener 300 kroner på det. Højeste som penge, vi har været op på, er noget med 600 hver. Så cirka 1200, og man skal bruge 50.000 til at rank op. Men herinde på det her prison her, der er det meget med, enten er verden imod dig, eller også så er verden midter.
Og det er fuldkommen random. Du ved aldrig, hvornår den er med dig, og hvornår den er mod dig. Allerede her kan vi se, der er den imod mig. Fordi jeg havde jo ikke lige regnet med, at de ville komme ned og prøve at nakke mig. Så. My fucking god. Jeg vil gerne et sted hen, hvor jeg kan være i ro og fred. Uden at blive nakket socialt. Minerne er et meget godt sted, faktisk. Her, okay. Over de røde streger, der kan man ikke blive nakket, så... Som I kan se, jeg får lige nogle lagspike engang ind på den her server. Det er for det meste her ved farmen og minesen, fordi der er der rigtig meget redstone, der kører. Eller ikke redstone, der er rigtig mange command blocks, hedder det. Så, yes. Super Tobias der, ham kan jeg ikke lide. Han har altså været min fjende. Så. Og der døde jeg. Men jeg havde ikke rigtig så meget, der var værd på mig. Jeg havde ikke noget, der var værd på mig, heldigvis. Yes. Bare tilbage. Det er det. En gang imellem, så var der en måde, der en gang imellem, men ikke. Vi har masser af svær, så det gør ikke rigtig så meget. Jeg havde lige 14 vandmeloner på mig. Men det er også mig, der har skaffet de fleste af det, som vi har lige nu. Så jeg tror ikke, det skader Magnus så meget. Og jeg undskylder meget, fordi jeg ved, at han ser det her video hver gang og sådan noget, men jeg undskylder meget, Magnus, men det er værd at skabe prison nu. Som I kan se her, så fik jeg lige en masse junk op igen. Jeg hader det her sted, altså. Det er bare så klamt, og sætterne er små, og ej, hvor er det irriterende, og ej, jeg trænger bare til at få nogle nye celler. Altså, selv... B er meget bedre at komme i, som I kan se. Nogle af tingene var de spawner faktisk. Men fuck det, jeg må smide det væk i spawn et eller andet sted, som I kan se. Jeg fik ikke nogen seeds der. Men det er lige meget! En weed mere. Rigtig lækkert. Sælger weed og buckets. MSG, mig. Så håber jeg jo selvfølgelig, at der er nogen, der gider det. Altså, jeg ved, jeg kan ikke huske det lige nu, om man må snyde i trades. Så jeg tænkte mig lige til at runde den her video, og jeg ligger selvfølgelig IP i description, hvis jeg husker det. Ellers er IP'en et eller andet mc.freakyville.net. Altså, den har en masse, den har OP Prison, den har Mini Prison, den har nogle minigames, den har ditten, den har datten. Ja. Men inden jeg skrev herfra, der er, som I kan se her i celle, blok, eller i rang C, der er altså ikke nogen celler, der er ledige. Jeg vil lige læse alle reglerne for jer. Bare lige så I ved det. Ingen notus eller andre hacks, eller mods er til at, opdager du en fejl, så kontakt vagter og inspektør og direktør. Det er admins og så videre herinde. Det er ikke tilladt at PvP logge eller løbe ind og ud af når en PvP område. Udnyttelse af fejl og boks er ikke tilladt, så bliver du bandet og så videre, hvis de finder ud af, at du har brugt det. Ikke plage om ting i chatten, skaff dem selv. Ja. Det er nemmest i det hele taget. Klager skal tages på forum, ikke i chatten. Så lad være med at skrive en klage herinde i chatten. Det er meget dumt. Man skal snakke pænt til de andre, og racisme er altså rigtig strengt forbudt herinde. Så pas på med det.
Skriv ikke med caps lock. Ingen beskyldninger om hacke chatten. Det har der været rigtig meget i her i dag, har jeg set. Gå ikke ind i vagternes rum. Det er kun deres. Al handel foregår på egen risiko. Så det vil altså sige, for eksempel, hvis jeg nu aftaler med en, ved du hvad, jeg har noget weed til dig, mød mig ved spawn, eller mød mig et bestemt sted, og så går vi hen til min blok eller et eller andet. Så hvis jeg nakker ham på vejen, så er det hans eget ansvar. Så tager jeg bare hans ting. Så. Hvis du bokker dig ud af fængslet, er det en bandgrund. Så lad være med at bokke jer ud af fængslet. Du kan kende en inspektør, direktør på hans diamantjob. Reklamering af andre server er dumt. Det er tilladt at dræbe vagter, men pas på, vagterne vender stærkt tilbage. Så vagterne, de prøver altså at tage den største hævn som overhovedet muligt. Under razziaer bliver din celle tømt for ulovlige genstande. Vagterne går ind i din celle og kigger. Ser en vagt, at du har weed farm i din celle, må han tilkalde en inspektør, som kommer og fjerner det. Ser du en vagt, du har gear på i din celle, må han tilkalde en inspektør, så kommer han og dræber dig. Ses du af en vagt på en vagtstige eller på en pressure plate, der fører ind til et vagtsted, må vagterne gerne dræbe dig. Er du omkring pressure plate 1-2 blok, må vagten gerne dræbe dig altså. Så det er sådan set det, I skal vide, når I joiner den her server. Det håber jeg. Og det skal lige siges, hvis vi gør sådan her bande, koster 5.000 at lave en bande. Så ja, det er også igen et meget dumt ting. Der er 35% chance for, at man kan slå en fra sin bande. Der er altså, at man kan slå en ally. Det forstår jeg ikke helt. Viser han, det står alle bander på serveren. Jeg forstår ikke helt det hele, men det er, ja, det koster 5.000 at lave en bande. Og her så viser, at man kan ansøge. Kan du ikke finde ud af at ansøge om din bank, så kan du simpelthen nok ikke blive det. Okay. Information, tryk på skiltet. Der er også noget info. Det vil læse jeg så også lige op, det har jeg lyst til. Og så lige bag, så siger vi farvel. Er du en fange og skal arbejde for, du er en fange og skal arbejde for din frihed. Din frihed kan købes for penge, som anskaffes ved at mine eller sælge sugar canes. Du kan også sælge andre materialer i shoppen. Du kan også slå andre ihjel og sælge deres ting. Hvis du slår folk ihjel, vil vagterne dræbe dig selvfølgelig kun, hvis vagten selv har set det. Hvis det er, det gider jeg ikke. Du starter blok 7 ved det. Du skal arbejde, og så bliver du fri. Så jeg tror, når du er fri, så kan du få lov til at starte om her igen. Men som I kan se her, bliver du set med noget armor, så bliver du dræbt af vagterne. Bliver du set med våben, bliver du dræbt af vagterne. Bliver du set med en haybane, dræbt. Anvil, dræbt. Seeds, dræbt. Weed, dræbt. Brød, dræbt. Økser, dræbt. Host, dræbt. Knockback sticks er det. Enchanted sticks, fordi det er kun sådan nogle knockback sticks. Og Pogchop er en eller anden måde. Jeg ved ikke, hvorfor man ikke må vise Pogchop. Men det er lige meget. Lige meget. Det er fuldkommen lige meget. Så ja. Jeg håber selvfølgelig, at I alle sammen har nydt den her lille dejlige episode af Prison på fri kvæl. Og vi ses med næste gang. Selvfølgelig. Det kunne være dejligt, hvis I gad at se med næste gang. Eller et eller andet. Hvis der kommer en næste gang, selvfølgelig. Det er i hvert fald lige lille hyggespil, det her. Prison. Som I kan se her, Sugarcane Farm enormt stor. Enormt lækkert. Kan bare farmes hele dagen. Jeg farmer hele dagen. Drømmen, den er så ren. Og jeg ser diamant, bliver jeg altid så glad. Ja. Det er en Minecraft-sang, ja. Men i hvert fald, husk at like og subscribe. Du er også velkommen til at lægge en kommentar om, hvad du synes med, om den her video, eller hvad som helst andet. Hvad skal du have en kommentar? Og så,
Ses vi? Det gør jeg. Så vi? Ses.